Når vi gerne vil have lidt mere gang i knæet, uden at træne forsiden, for eksempel overbelastet på forsiden, har smerter foran og på ydersiden, og det er svært ligesom at lave den form for træning, så i stedet for at lave den forsidstræning, så går vi altså efter bagsiden. Læggen kommer op og sidder fast på overbensknoglen her, på lårbenet. Haserne kommer ned og sidder fast hernede. Så vil sige, at vi har en muskel, der kommer op og laver det her ved siden af hinanden, så vi ligesom laver den her stabilitet. Og når jeg slæsker fremad, så er det, min krop skal bremse. Så bremser jeg altså bagfra. Jeg bremser ikke så meget forfra. Jeg bremser forfra, men det er bagfra, der giver mig noget i styringen. Fordi de hæfter på de 4 punkter, i forhold til her hæfter jeg på 1. Så derfor så vil jeg have fat i bagsiden, og have stabilitet over bagsiden, så den får mere styrke i forhold til min forside. Så det at starte på, der ligger I her. Det her, det er støttehjul. Den bestemmer selv, hvor meget der er på. Til at starte på er vi her. Husk at holde bagdelen over, så når I kører ind, at bagdelen så ikke kører ned. Så I holder hele tiden bagdelen helt op. Kører ind. Holder et kort sekund. Bremser på vej ud. Det må gerne gå hurtigt ind. Der skal bare være brems på vej ud. Fordi det er den evne, vi også skal være bedre til. Det er den opbremsning, at den kan tage energien. Og så på sigt, så får I mindre og mindre støttehjul på. Så sidst så er man her. Og til sidst, så tager man hænderne herop. Så nu skal kroppen arbejde meget. Nu kan den ikke smide de her støttehjul i. Og så skal man kunne køre den her. Godt. Når man kan den, og forstår alle gentagelserne, i starten gør det næste i det stykke her. Det må det gerne. Det er sådan set bare en sladring, for det ikke er godt nok. Så går vi over til at køre det på et ben. Så igen har man støttehjul her i. Kører ind, holder kort, ud. Pas på, at I ikke taber bagdelen igen. Så op, ind, ud. Og så begynder man at tage mindre og mindre støttehjul på igen. Så til sidst kan man ligge her på albuerne. Hvis man bliver sej nok til at fjerne albuerne, så gør I bare det. Men det bliver svært. Så der, når man kan den, et ben starter herude og igen herinde til at stabilisere, og så skal vi udføre alle de gentagelser, der står nedenunder, så vi skal kunne rigtig sætte.